Nej, endnu. Nå. Ja, du må godt lige sige noget. Så de her, Og så skal vi to frem. To tilbage. En. Og så ved siden. Så to tilbage. To frem. Og så sådan her. Hvad går vi? Strandermat, et eller andet. To tilbage. En. Har du siden? Ja, jeg må lige. To tilbage. Hvor lige nu er smugetrænet. Jeg kunne også en dag. Jeg tror altså stadig, at jeg havde fået meget gin og tonic, eller jeg skulle prøve den. To tilbage. To frem. Fire. Yes. Tror vi det er værd? Jeg tager bukserne. Fire. Jeg er ikke noget med det sidste. Hey!